Thomas Friberg, så er det langt om længe lykkedes at få dig rundt om bordet her og tage en lille snak. Og der er jo en hel del at snakke om, siden sidst vi var oppe i hallen. Den 10. marts, der stoppede sæsonen med covid-19, og alles hverdag gik i stå. Oven på det, så kunne vi egentlig godt tænke os at høre lidt på en status for dig for den sæson, der så er blevet aflyst. Jeg ved godt, det er svært, da I ikke får lov til at spille færdig, men en eller anden form for en tanke omkring, hvordan du synes, at sæsonen udvikler sig, både for holdet og for spillerne individuelt. Jamen altså, det er jo lidt mærkeligt, fordi nu, når vi sidder her og laver det her interview, så er det kun lidt over 6 uger siden, at vi stoppede med at spille ishockey. Og personligt føler jeg, at det er 6 måneder siden. Altså jeg føler simpelthen, det er så lang tid siden, vi stoppede. Og det er egentlig ikke så lang tid siden. Men det har selvfølgelig også noget at gøre med den meget bratte måde, det sluttede på. Og det er jo super ærgerligt. Det er det. Og jeg tror egentlig også, der sidder 8 hold med fornemmelsen af, at det er ærgerligt, fordi man egentlig føler, at man havde et godt skud i slutspillet. I en turnering, i en liga, hvor alle slog alle. Og man taler altså om, at det er den mest tætte liga nogensinde. Men jeg synes faktisk, at alle slog alle i den forgangne sæson. I hvert fald var der 7 hold, som der var spillere om de sidste pladser fra 2 til 7 nærmest til sidste spillerunde. Så der synes jeg egentlig, at der synes jeg, det var rigtig, rigtig ærgerligt, at vi ikke fik lov at se det her slutspil. Det var ærgerligt for ishockeyen, og hvis jeg så kigge på os i Rungsted, så synes jeg også, det var ærgerligt. Jeg tror jo også, ligesom alle mine kolleger rundt omkring de andre klubber på, at det hold, vi havde nogle kvaliteter, der kunne have gjort, at det kunne have været rigtig stærkt i slutspil. Men det får vi aldrig at vide. Det er der ikke noget at gøre ved. Vi må bare tage tabet, og så må vi komme videre. Oven på den sæson, hvor at man kan sige, I var regerende mester, og der var en masse ting, I som klub skulle leve op til, og sådan nogle ting. Og så står du her sammen med 8 andre direktører, skal træffe en beslutning om, hvad der skal ske med det her slutspil. Skal vi spille uden tilskuere? Skal vi ikke? Kan du prøve at sætte lidt tanker på, sætte lidt ord på, hvad det er for nogle ting, mekanismer, I var inde og røre ved, for at kunne træffe sådan en beslutning? Der er jo mange, der siger, jamen, kunne man ikke for eksempel have spillet uden tilskuere, måske overtage TV2 til at få lov til at streame kampene, et eller andet i den dur? Altså, vi kiggede på alle mulige og umulige scenarier. Det, der var rigtig svært lige der omkring 10., 11., 12., 13. marts, det var jo, at vi kunne sidde og træffe en eller anden beslutning, og når vi så var færdige på det her møde, når vi gik ud derfra, så var den beslutning nærmest fuldstændig forældet og var helt til grin, og det var jo sådan set det, der gjorde det mega svært. Men vi kiggede på alle mulige scenarier. Vi kiggede på, jamen, kan man forkorte nogle af serierne? Vi var også ude og kigge på, kunne man lave en anden top 8 turnering? Alle spillede mod alle, og så var det semifinaler og finaler derfra. Vi var inde og kigge på alverdens muligheder. Men der kan man jo sige, at alle de her muligheder blev der bare sat en brat stopper for den, tror jeg, var det den 13. marts, eller, ja, hvor at statsministeren gik ud og sagde, jamen, forsamlinger på over 10 personer var ikke tilladt. Og så var beslutningerne jo egentlig ikke så svære længere derfra. Fordi at når vi afvikler en ishockeykamp, så kræver det typisk, altså bare for selve afviklingen, kræver det nok en 80-90 mennesker. Ikke? Og der er nogen, der skal filme den, og der skal sidde nogen i boksen, og der er materialefolk, og der er udøvere osv. Så allerede der vidste vi jo godt, at nu er det jo game over. Og ja, så blev beslutningen jo truffet, at det var der ikke noget at gøre ved. Vi så også, hvordan den blev truffet i nogle andre lande, i Tyskland og sådan nogle steder, og hvor de simpelthen sagde, jamen, vi aflyser sæsonen, og ja, så valgte vi jo at gå samme vej som alle mulige andre, og der kan man sige, rationalet, i hvert fald fra min side, omkring, at man ikke kårede mester, det handlede for mig lidt om, at i grundspillet, der spiller vi jo om sidningerne til slutspillet. Vi spiller ikke om det danske mesterskab i grundspillet, det spiller vi om i slutspillet, og der er noget ved at spille 0 kampe. Så personligt synes jeg ikke, man kunne kåre mester, når man i det, man kan sige, der hvor man skal afgøre, hvem der mester, ikke havde spillet nogen kampe. Og der ved vi jo også af erfaring, at jeg tror, de sidste 10 år, der er det nummer 1, der har vundet 2 gange, og nummer 2 har vundet nogle gange, og jeg tror lige før, det er en fordel, der har været blevet nummer 4. Det har Esbjerg i hvert fald gjort nogle gange. Så det var jo så svært, og ja, det var jo selvfølgelig nogle ærgerlige beslutninger. Det var også mega ærgerligt for topholdet, men det var også lidt særligt for bundholdet. Der var ikke nogen vinder i det her, men det var sådan beslutningen ligesom blev truffet.
En af de ting, jeg lagde mærke til omkring beslutningstagen, det var et fællesskab, en enighed om, at det her, den første beslutning, I traf med det slutspilsystem, som I ville have, det var truffet ud fra mest valgt nok et økonomisk for at prøve at hjælpe så mange klubber igennem det her, som havde mistet kampe og som ville komme til at miste kampe. Og nu var Hernings direktør ude den anden dag og meldte ud, at håbet er, at vi kan få så mange af de her ligahold med igennem det her. Er der sket et eller andet i den fællesskab i forbindelse med det her covid, at I er blevet stærkere som en forening i den ligaforening, I sidder i? Jeg synes egentlig altid, at vi har været rimelig stærke. Vi har altid stået rimelig godt sammen. Vi er jo en lille familie, og uanset hvad, så det er jo svært at forestille sig en ishockeyliga med 6 eller 7 hold. Altså, vi er ligesom nødt til at være dem, vi er, og man kan sige, over tid, dem der er med, de 9 hold, der er med nu, er jo dem, der har sådan, over de sidste 20 år, eller et eller andet i hvert fald, vist sig at være de mest levedygtige hold, der har været. Og derfor ville det være rigtig, rigtig ærgerligt at miste nogen. Det er selvfølgelig også derfor, vi står meget sammen. Men vi har også noget historik omkring at stå sammen. Noget, uden jeg skal komme alt for meget ind på det, noget omkring, hvordan vi fordeler noget økonomi osv. Der gør vi ikke typisk det ud fra en placering, men ud fra en eller anden idé om, at vi alle sammen er i det her sammen, og det gør vi altså solidarisk, det her. Og der synes jeg egentlig altid, vi har været stærkere. Jeg synes jo også fortsat, vi er det. Og jeg håber også fortsat, at det kan blive ved, fordi at der kommer helt sikkert til at være nogle rigtig svære beslutninger, der skal træffes længere hen ad vejen, og det, ja, det bliver spændende at se. Og det bringer mig så til det næste spørgsmål, som du selv indleder lidt på, konsekvensen af alt det her. Langt de fleste klubber, måske for undtagen af Sønderjyske, har været ude og lave en idé om nogle støttebilletter. Mange har været ude og snakke om, at det her det kommer til at ramme rigtig, rigtig hårdt. Hvor står Rungsted i det puslespil, som det er lige nu? Jeg ved godt, det er svært at gisne ud fra mange ting. Der er mange parametre, der spiller ind, men som situationen er lige nu, hvor stærkt står Rungsted, når I kommer ud af det her? Hvad har det for nogle konsekvenser for jer som klub? Ja, altså det er jo et mega godt spørgsmål, og jeg kan jo kun gætte. Fordi hvis jeg kunne præsentere fakta, så havde jeg et kontor inde på Christiansborg, og det kan jeg af gode grunde ikke. Men altså, det der i hvert fald er mit indtryk, og nu tror jeg egentlig, det er lidt forkert, at du siger med Sønderjyske, for jeg synes, at jeg havde læst noget om, de havde noget indsamling i hvert fald, hvor de havde noget 1 million kroner her. Jamen, det er til alle 4 klubber, det er ikke det, der hobby. Men i hvert fald, så tror jeg, det er mit indtryk, når jeg taler med mine kolleger, at man kan sige, kombinationen af de her støttebilletter og diverse hjælpepakker osv., så er det mit indtryk, når jeg taler med mine kolleger, at de fleste klubber som kommer rimeligt igennem det her, altså på den korte bane, det vil sige for afsluttet 1920-sæsonen, som uden at få alt for mange store skrammer i lakken. Men det, der er meget mere uvist, det er jo, hvad bringer fremtiden så herfra? Og der er jo rigtig mange åbne spørgsmål. Hvornår får vi lov at spille igen? Hvor mange tilskuere får vi lov at spille med? Nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at rigtig meget af ishockey og i det hele taget professionel sport i Danmark, det er jo ikke drevet af billetindtægter, det er jo drevet af nogle partnere, som synes det her det er spændende og interessant, og hvor mange af de her partnere vil være ramt så hårdt, at de ikke kan eller har mulighed for eller vil støtte op på samme måde næste år. Det er jo de ting, når jeg sidder og kigger ned i min egen ark, jeg forsøger at lave en eller anden grad af vurdering af, men det er jo usandsynligt svært, og det vil jo til hver en tid være baseret på gætværk, og vi aner jo simpelthen ikke, hvad vi kommer til at kunne levere i efteråret. Nu kan man sige, der er som udgangspunkt lukket ned frem til 1.9, men hvad sker der efter 1.9? Altså, det er der jo ingen, der aner lige nu. Kan vi spille med 25%, 50%, 100%? Kan vi spille x antal kampe om ugen eller om måneden? Altså, det er jo fuldstændig gætværk, og det er også der, hvor jeg kan sige, at vi kommer for eksempel heller ikke til at udbyde sæsonkort her første i femte på normal vis, fordi vi aner jo ikke, om vi kan levere det her produkt, som vi udbyder. Så derfor er tanken, at vi lige ser tiden lidt an og ser, hvad der sker.